Jeg vil rigtig gerne skabe noget nyt og give biblioteket et nyt liv. Jeg hedder Emil, og jeg er 17 år. Jeg går på Rungsted Gymnasium. Jeg har i lang tid lavet sådan noget medie noget. Det har interesseret mig i lang tid. Jeg har fotograferet i mange år, siden jeg var 8 år. Så jeg startede med at få mit første kamera, hvor jeg efter gik helt amok med det. Tog en masse billeder af alt muligt, jeg ikke vidste, hvad var. Så siden det har det hængt ved og taget billeder. Og så har jeg også en fætter, der er fotograf, som jeg også har lært meget af. Altså mine ambitioner med jobbet, det er, at jeg vil gerne ud og skabe noget fedt medie for de unge, for unge mennesker i Hørsholm. Jeg hedder Julie og går i 2G på Nærum Gymnasium. Jeg så annoncen helt tilfældigt og tænkte, hvorfor ikke? Jeg havde slet ikke nogen forventning om, at jeg nogensinde ville få jobbet. Jeg interesserer mig rigtig meget for musik, og jeg elsker at gå til koncerter, gør det også ofte. Jeg ville synes, det var fedt, hvis vi kunne få et rigere musikliv her på biblioteket. Og folk fik øjnene op for, hvilke muligheder biblioteket faktisk har for unge, der godt kan lide musik. Jeg håber på, at vi kan skabe en energi fra de unge, se noget engagement, og at det bare summer af kreativitet og stemning. Jamen, jeg hedder Oliver, og jeg går i 8. klasse på Hørsholm skole, og jeg fik jobbet, da jeg så først jobannoncen med, der var en fra min klasse, der lige nævnte det for mig. Jamen, jeg er rigtig glad for musik, og jeg hører altid musik, altid når jeg kommer hjem fra skole og andre steder hen, så jeg vil med at sidde og bare lytte til musik. Jeg bruger også til musik, når jeg arbejder og sådan, og spiller klaver i mange år, og jeg elsker at sidde der og sådan, ligesom noget derinde, hvor jeg bare ikke rigtig kan holde op med at spille igen, ligesom sidder i sådan en fornemmelse af at bare blive ved med at sidde og spille. Men at sidde og eksperimentere lidt med noder og sådan musik, det synes jeg er rigtig fedt. Jeg hedder Helena, og jeg er 14 og går i 8. A på Vallerødskolen. Jeg er lidt nørdet, fordi jeg elsker biblioteket, og det har jeg altid gjort, fordi jeg synes, det er helt fantastisk, at alle mulige historier fra alle mulige steder i verden er samlet på et sted, og de venter bare på, at jeg kommer og læser dem. Og det, altså at læse historier, har fået mig til at få lyst til at skrive selv, og mit drømmejob er at blive journalist, og det er nok også derfor, jeg har søgt jobbet som juniorkulturpilot. Jeg vil rigtig gerne gøre noget for, at biblioteket bliver mere attraktivt, altså at andre unge vil komme op. Fordi i min vennekreds for eksempel, der er det jo kun mig, der er heroppe, og det synes jeg skal ændre, sådan så at unge gerne vil hænge ud heroppe, altså her på biblioteket og på Submedia, vores hjemmeside, at unge kunne samles omkring det. Jeg hedder Vedikte, og jeg går til daglig på Vallerødskolen i 8. A, og jeg er 14 år gammel, og jeg startede som helt lille med at lave teater, og altid rigtig godt kunne lide at lave teater og udtrykke mig selv. Og så da jeg blev ældre, så var der noget, der hed film. Jeg elsker at lave film, og elsker at sidde og redigere på det. Jeg forventer, at vi kommer til at lave et rigtig godt arbejde, og det kan komme videre, og folk kan lade sig inspirere af det, vi har gjort, og at vi kan få flere unge på biblioteket. For der er ikke særlig mange unge, der gider at gå på biblioteket og synes, det er specielt sjovt. Det kunne være en rigtig god ting at få det ind.